Nej, søde venner da. Fire, 3, 2, 1. Øj, Hold da over fart på den der. jeg er ikke landet endnu. For se. 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Nok kom langt. Nej. Ja, den er herude. Du var lige have Frank med dig, ikke? Er kaffe færdig? Tre, 2, 1. Øj, satan. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Satan. Fire, 3, 2, 1.